Og velkommen til No Bullshit fra Maskinrummet. En podcast med fokus på at tage buzzword til bundlinje. Mit navn er Søren, og med mig i studiet har jeg Rasmus, og vi udgør tilsammen Building Better Software. Rasmus, i dag skal vi snakke om OKR, men inden vi skal det, så skal vi lige have tjekket ind. Hvad er der sket, siden vi snakkede med Christian sidste gang? Jeg sidder lige og tænker, fordi det ved jeg faktisk ikke. Det er vildt. Ja. Nå, jamen Nej, jeg kan godt gætte på, hvad jeg tror, der er sket. Nu sidder vi fredag, en regnfuld fredag her. Jeg har simpelthen haft så travlt, så jeg har lidt svært ved at pinpoint præcis, hvad det er, jeg vil fremhæve. Det er egentlig sådan, jeg lige har det lige nu. Jeg har været en del hos nogle forskellige kunder, og er i gang med at prøve at se, om vi kan sælge lidt til nogle nye kunder og få dem startet op. Og man siger, salgen er vi jo ikke helt i mål med endnu, så den hænger og dingler lidt. Mine kunder, som jeg er i gang med, der er ved at, hvad man siger, jamen det går sådan, kører det som det plejer, så vi løber forholdsvis stærkt lige for tiden, ikke? Og så har jeg holdt noget workshops i sidste uge, som faktisk var rigtig godt, og det tror jeg også, vi talte om der, og der vil jeg lave en opfølging på det. Så jeg har egentlig bare løbet stærkt, synes jeg. Ja, det jeg er mest nysgerrig på, det er har du kørt i minigraven? Hvor mange følgere du har på TikTok på den? Ja, det har jeg. 2, har du været ude at trække med kødscooteren? Ja, jamen, det har jeg også. Jeg ved faktisk ikke antallet af TikTok-følgere. Jeg tænker ikke, det er i en grad, hvor det er interessant endnu. Det bliver det nok heller ikke, men jeg synes, det er sjovt. Og så udover det, så med kødscooteren, jamen, det er jo lidt ligesom nogen, de tager ud og løbe, eller gå en tur i skoven, eller et eller andet, jamen så påmonterer jeg mig på en hest, og så laver jeg noget motion sammen med den. Så det gør jeg jo nærmest hver dag, uanset vind og vejr. Ja, lige præcis. Det er en god anledning til at komme ud, hvis man sidder derinde og lummer. Ja, jamen og så er det for mig i hvert fald, nu har jeg jo altid gjort det, siden jeg var lille. Så jeg tænker, at det er der, hvor jeg måske også ikke tænker, altså der er det jo mere at gøre. Det er jo noget fysisk at gøre med kroppen, og mange af de ting, man gør, når man er i sportssituationer, er jo reflekser og reaktioner et eller andet sted, ikke? Så det er ikke så meget, hvor man sidder og tænker over, at det kunne være fedt at gøre sådan her, så gør vi det. Så der tror jeg, at mit hoved, det får også lige lov til at koble lidt af der. Ja, det er da cool. Ja. Og så kan jeg jo lige smide et lille teaser. Du er jo banddesigner. Og efter vi begynder at lave podcast, så tror jeg også, du begynder at lave lidt videoer og ting omkring banedesign. Så hvis man går op i det der ridning og trækker rundt med sin kødscooter, så prøv at se, om I kan finde Rasmus, hvis ikke I ved, hvem han er i det område. Ja, og specielt på TikTok. Jeg skal nok lade være med at danse på TikTok, selvom det har jeg forstået, det kineserne allerhelst vil have, man gør. Det tror jeg, det har valgt at skue rigtig mange mennesker for. Check. Jeg går og lurer ud af vinduet. Det er en regnfuld dag. Jeg skal snart ned og have poleret den der båd og være klar til næste sæson. Det glæder jeg mig helt vildt til. Men ellers så er det jo bare arbejde. På alle mulige forskellige fronter. Så det er cool. Men. Vi skal snakke om objectives and key results. Og hvad de egentlig gør for en organisation. Hvordan man bruger dem. Hvad er det her for en størrelse? Hvordan kobler det til de større rammer i en organisation? Og hvad er det, man absolut ikke skal gøre, når man har gang i det her? Og jeg tænker, som altid, så skal vi lige starte med at rammesætte, hvad er de her objectives and key results? Og så er jeg sikker på, at vi har mange gode anekdoter fra vores tid i forskellige organisationer med, hvordan virker det så lige derude i praksis. Men Rasmus, OKR, Objectives and Key Results, vil du starte med lige at sige, hvad går det her fisk ud på? Ja, altså det kan jeg jo prøve. Altså hvis vi nu starter fra en ende af, så er det jo det nye sort inden for ledelse. Det er nyt, det er spændende, og det er, hvad man siger, for mange en anderledes måde at tænke det der med at sætte et mål op for en organisation. Altså det er gammelt sort på nye vinflasker. Ja, men det var bare faktisk det næste, jeg skulle til at sige. Sidste gang, da vi havde Christian ombord, der var det jo lige dagen efter, at SAFe 6.0 udkom, og der var der lige pludselig også kommet OKR med på bølgen der, så det betyder, at det er et buzzword, der er ved at få cementeret sig. Men altså, det er jo lidt interessant, fordi at hvis man graver ned i historien omkring OKR, og i hvert fald den der metodik, der ligger omkring, jamen, så er det jo ikke nyt.
det er bare noget nyt, at nogen har proppet det ind i nogle rammeværker, det er måske nyt, at der er nogen, der har genfundet det, ikke? Vi kan se det, det findes i et hav af forskellige rammeværk rundt omkring. Save for den seneste, jeg lige opdagede det i. Det ligger også i Rework fra Google, og der findes mange andre steder, hvor at folk har fundet ud af, at det er faktisk en rigtig fornuftig måde at arbejde på. Men det er lidt ligesom Lean og Agil og alt det andet, så stammer det faktisk tilbage fra 70'erne og 80'erne, ikke? Jo. Det er jo der er jo ikke sket noget åbenbart siden 70'erne og 80'erne. Det er bare gentagelser og gentagelser. Top dollar. Det Yes. Nå, og hvad går Objectives and Key Results ud på? Sådan, når vi er hen over historietimen her. Jamen, jeg kan ikke hele historien, vel, men altså, det er jo noget med, at en gang der midt-slut 70'erne, at der var man i gang hos Intel med at prøve at få styr på de her mål, de godt kunne tænke sig at sætte op. Og det fandt man så en eller anden fornuftig måde at gøre det på. Også det fandt John Doerr så ud af, at det kunne man skrive en bog, og så ligesom komme videre med det, så man ligesom kunne komme ud og fortælle budskabet omkring det her. Og sådan er der jo mange af de andre, hvad man siger, metodikker, som kommer fra 70'erne og 80'erne. Ikke? Der har man afprøvet det i en periode, og så har man skrevet en bog i start 80'erne, og så er man formentlig blevet rig og berømt på det. Og så blevet genopfundet her efter år 2000 i små bidder. Men det, jeg synes, der er interessant, hvis vi hellere skal tage den vinkel på det, ikke? Altså, det er jo, at det her det går ud på, at man får en organisation, prøver at stille nogle mål op, sætter nogle nogle metrikker op for det, altså key results, og så stiller man samtidig også nogle handlinger til rådighed, hvor man siger, at det er det her, vi så gør for at opnå de der målinger, således at vi opnår det resultat, vi gerne vil, eller i hvert fald kommer et trin tættere på det. Så det er jo egentlig, formaliseret sund fornuft, at hvis du sætter et eller andet mål et sted, jamen så skal du måske også have en måde at finde ud af, om du er i mål, og så skal du selvfølgelig gøre et eller andet for at komme hen imod målet. Ja, og der er jeg jo super fan af princippet. Lad os fortælle kloge folk, hvad det er, de skal gøre, og hvornår de skal gøre det, og hvordan de skal gøre det, så vi kommer i mål. Og nu tror jeg godt, vi kan hente spanden og kluden til at tørre sarkasme op for gulvet af, fordi det er vel ikke lige helt det, vi har gang i her. Nej, det kommer an på, om man misbruger det jo, ikke? Det kan man selvfølgelig vælge at gøre. Men tanken er jo i hvert fald, at man skal involvere dem, der er, involveret de mennesker, som skal være involveret i det. Ligesom med så mange andre ting, ikke? Så det her, det er jo noget, man kan tage på ledelsesniveau, men så skal man jo også tage det med ned, der hvor det rent faktisk skal bruges, så man måske på overordnet niveau har et sæt OKR, og man så går ned i teamet, jamen så skal man jo sammen med teamet få bearbejdet de her OKR, så det bliver håndgribeligt i det enkelte team, og så skal man også få bearbejdet i teamet, jamen hvad betyder det så lavpraktisk for mig? Og det er jo faktisk der, hvor jeg synes, det begynder at blive spændende, og svært selvfølgelig også. Men det er jo, at man finder ud af, at hvis man, lad os sige, skal feje gulv, som en, der går på en fabrik eller et sted, hvis man fejer gulv anderledes, altså så sætter det her måske nogle rammer op om, hvorfor gør vi det anderledes, og hvordan bidrager det at feje gulv anderledes til de her overordnede firmamål, som vi jo så har sat op. Og det er jo i hvert fald det, man gerne vil prøve at se, at man kan opnå med det her, altså at der er en sporbarhed fra, at jeg fejrer med kosten på en ny måde i dag i forhold til i går, og det betyder så et eller andet positivt i forhold til en måling og et objectives, vi har sat op i mit område, som så bidrager positivt til nogle målinger og nogle objectives, der så kommer højere op fra. Ja, men skal vi se om, jeg synes det kunne være cool, hvis vi prøvede at lave øvelsen og lige omsætte det der egentlig til praksis, derude hvor vi kommer fra, fordi som du siger, det er jo egentlig svært, og det er jeg måske ikke helt enig i, men det er i hvert fald noget, man skal være god til, for at være god til at bruge OKR. Tools teams, interne organisationer, det er noget, jeg har en del erfaring med, kan man sige. Kan vi prøve at tage case i dem, og så snakke om, lad os sige, at man har en eller anden form for online markedsføringsplatform, og man ønsker at generere en højere engagement rate af de folk, der er på siden. Det er sådan lidt faktaagtigt. Vi vil så gerne have, at du bliver 5 minutter længere, ikke? Hvad er det så, hvis vi tager den? Lad os sige, at vi har et team, der udvikler selve markedsføring, og så har vi et team, der supporterer det udviklingsteam. Og vi skal have en højere engagement. Hvad er det så? Kan vi prøve at sætte den om til noget praksis? Så folk får en følelse af, hvad det egentlig betyder. Fordi andet, det bliver sådan lidt langt fra.
måske. Ja, altså jeg tænker, det første, man skal gøre, det er jo at få gravet lidt ned i, hvorfor er det, at vi gerne vil gøre det her, så finde et why. Og der kan man bruge de her smart metodikker til at prøve at få formaliseret det på en eller anden skabelon, for ligesom at komme i gang med det, ikke? Så der skal man være lidt specifik på, hvad er det egentlig, vi vil opnå, og man skal finde ud af, det kommer så ud af objectives, ikke? Men altså finde ud af, om det rent faktisk er målbart, det vi gerne vil. Og så skal man selvfølgelig også sørge for, at det er i en tilstand, så man rent faktisk kan opnå det. Og så skal man selvfølgelig sørge for, at det også giver mening at lave det, og så skal man sørge for allersidst, at det er tidsspecifikt. Og det jeg vil frem til, det er, at når man laver sådan et objektiv, så nytter det ikke noget, at det sådan bliver alt for luftigt. Fordi så kan det også være svært for de her teams, som vi så er i gang med at arbejde med, at få gjort noget ved det. Så når vi siger, at vi gerne vil øge vores engagement rate, så synes jeg, at det vil give mening at fortælle, hvorfor er det, vi gerne vil det. Altså, vi vil gerne øge engagement rate, fordi, og så et eller andet fornuftigt prosa på det. Så hvis du nu kunden, Søren, så hvad tænker du så? Altså, når vi nu skal putte nogle flere ord på, hvorfor vi gerne vil øge engagement raten? Jamen lad os sige, at vi laver reklamer, og vi ved, at der er en sammenhæng mellem, at vores kunder, de læser kun toppen af artiklen, og de læser til bunden af artiklen, det er jo kan engagement, altså tiden, de bruger på siden på at læse indhold, og så den conversion rate, vi har på vores salg af produkter. Så er vores mål med det her at sige, okay, vi har en nuværende engagement på 3 minutter, den vil vi gerne øge til 5 minutter per kunde, for at de får læst hele den super relevante argumentation for, hvorfor vores produkt er det mest fantastiske i verden at købe. Så det er den, vi skal have til at lykkes i organisationen. Så gå fra 3 til 5 minutter. Så det er jo vores key result, ikke? Og vi kan gå ind og kigge på og sige, det er det, vi gerne vil have øget. Men selve målsætningen omkring det, den skal vi jo også sørge for at ramme, så man måske også sådan kan italesætte det, når du nu som leder skal gå tilbage til dit team og fortælle, hvad er det egentlig, vi skal? Ja, vi skal øge den der engagement rate fra et tal til et andet, og det gør vi så fordi, så der skal vi sørge for at have noget prosa på, så vi får, the big why, som Simon Sinek, han putter det på, ikke? Den skal vi også have med. Som man eventuelt også, når man begynder at tweak lidt på det nede i de decentrale teams, og helt ned til medarbejderne, forstår, hvad retning er det egentlig. Så hvad tænker du, så hvorfor vil vi gerne have folk til at læse hele vores artikler? Ja, det var som jeg sagde, fordi vi ved, at det skaber konvertering på vores salg. Ja. Og vores produkt er med til at løse et urimeligt vigtigt problem ude i verden. Lige præcis. Så der har vi ligesom prosaen på det, og det er jo også det, jeg siger, nu skal vi også passe på, når man begynder med det her, ikke? Fordi lige pludselig ender man måske også med et objektiv, som måske ikke nødvendigvis er realistisk. Altså det her med, at vi skal redde hele verden ved at øge vores engagement rate. Så der skal man selvfølgelig også, når man står som coach og facilitator ind i det her, lige sørge for, at vi holder lige begge fødder på jorden. Ja, spændende. At ellers så ender vi der med, at vi skal være, det ved jeg ikke, den bedste til, eller vi skal redde hele verden ved at, eller et eller andet i den stil. Det er der, hvis vi skal være lidt harske. Er det ikke der, mange virksomheder er? Jo, det er det. Og jeg har set mange af de her, hvor de så ikke nødvendigvis har brugt OKR-værktøjer, vel, men jeg kan huske internt i nogle virksomheder, der har jeg set nogle, det har måske mere været nogle vision statements, ikke, men som alligevel udmøntet sig i nogle objectives for sådan et område, hvor man internt i en tools department har sat op, at man vil være preferred tools partner for the rest of the organization. Om så tænker, det er også dejligt, de må ikke vælge andre, så det er jo et dumt mål. Nej, det er jo rimelig nemt, hvis man har monopol, og så udtrykker man at være preferred supplier, ikke? Jo, lige præcis, ikke? Så der skal man også lige, at det skal jo give mening, fordi ellers giver det heller ikke mening for dem, der skal til at hjælpe med at bidrage til det. Så det er jo meget fint, når vi har vores objektiv på plads, men hvad sker der internt i organisationen, når nu man skal ombryde det her relativt store objektiv? Altså dengang jeg var ved Lego, så var det jo noget med at få børn til at lege med de her Lego-klodser, ikke? Men det er jo, der er relativt langt derfra, og så ned i et eller andet, jeg kan næsten ikke sige mørkt, men en undergruppe af organisationen, som har en støttefunktion, for eksempel. Ja, altså hvad sker der der? Altså, det er jo lidt svært at sige og fortælle lige præcis, hvad der sker hos den organisation, men det man skal gøre i det her, det er jo, at man så
tager de der overordnede firmamål, og så tager man den jo ned i organisationen. Så hvis vi nu er i det her tools team, som du snakkede om før, så kigger vi jo på de her mål og siger, okay, men hvad betyder det så for os? Altså når vi så skal øge engagement rate for hele virksomheden, jamen hvad betyder det for os? Har vi et eller andet bidrag ind i det? Altså skal vi tage hele målsætningen omkring at øge engagement rate? Skal vi tage en bid af det? Er det faktisk noget andet, vi bidrager med? Det kan være, at vores bidrag er, det ved jeg ikke, sørge for, at der kommer flere brugere ind i vores værktøjer af de interne editors, eller et eller andet. Altså, der kan være nogle andre ting, som er det, der gør, at hvis vi når det mål i vores team, så bidrager vi positivt opad til det overordnede mål. Hvis det giver mening, ikke? Jo, man kan jo sige, hvis vi skal omsætte den case, vi har gang i, hvis vi leverer noget værktøjskæde til dem, der skal publicere artikler, og de så skal bruge 2/3 af deres tid, nu overdriver vi lige det her, på at publicere en artikel i forhold til at generere noget kvalitetsindhold, så kan vi relativt nemt sige, her kan vi gøre noget for, at de andre, de er mere effektive til at levere det, der skal skabe engagement ting. Og den storyline, den skal man sørge for at have på plads i min forståelse i hvert fald. Så man ligesom kan fortælle, det er derfor vi gør det her. Det er det vi understøtter vores organisation med, og det er det der leder til det øverste mål vi har som organisation. Ja, helt sikkert. Og det er jo netop det, der er interessant, når vi nu snakker om OKR, og det, at det er blevet det nye sort. Altså det er jo fordi, at når vi snakker moderne ledelse, vi snakker moderne organisationer, så er transparens jo et nøgleord i det her. Så hvorfor er det, at vores team skal arbejde anderledes fra i morgen af, eller hvorfor er det, at vores backlog ser anderledes ud fra i morgen af? Jamen det er det jo så fordi, og så en eller anden overordnet højere mening med livet på arbejdspladsen i hvert fald. Så det ikke bliver sådan lidt afkoblet, fordi det har man jo set i nogle organisationer tidligere, at når de kommer med nogle overskrifter på strategisk niveau, at så er det bare milevidt fra, hvad teamet ligesom står enten med udfordringer eller løsninger, og derfor så kan det være svært for dem at se, at hvis de begynder at arbejde på en bestemt måde med det her, tooling, i vores eksempel, jamen så kan det være svært for dem at se, hvordan bidrager vi så med, at vi bliver den bedste i hele verden til at konvertere til salg, ikke? Og det kan jo godt være lidt en afstikker det her, men jeg sidder nogle gange sådan, og så stusser jeg over, det vil egentlig betyde i praksis, at når jeg går ind ad døren på min arbejdsplads, så skal jeg synes, det er det fedeste i hele verden, vi laver. Er det ikke sådan konsekvensen af det? Altså det vil vi jo i hvert fald gerne med det, ikke? Om det nødvendigvis lige er konsekvensen altid, at folk de synes, det her det er bare det fedeste ever. Det tror jeg ikke, vi kan ligesom... Jeg kan i hvert fald ikke garantere det, men jeg kan garantere, at hvis de er med i processen omkring det at definere målene, så forstår de det mindste, hvorfor de skal gøre noget på en bestemt måde, og så kan de måske også være med til at sige, at vi tror ikke på, at det der er det rigtige. Ja, jeg tror også, jeg gravede sådan lidt i mig selv efter, fordi det er noget, jeg har reflekteret over en gang imellem, at det er nærmest sådan en intelligensforpligtelse, eller følelsesmæssig forpligtelse, man skal elske det, man laver på sit arbejde, for at være der, ikke? Ja. Eller hvad? Eller er det bare min krøllede hjerne nu igen, der driller mig? Man skal synes, det er sjovt at gå på arbejde. Man skal kunne lide det, man laver på arbejde. Man skal kunne lide dem, man arbejder sammen med. Der er selvfølgelig opgaver, der ikke altid er de fedeste i verden. Der er måske også nogle personer på arbejdspladsen, som man har nemmere ved at arbejde sammen med end andre. Så der er jo mange parametre ind i det her, ikke? Og hvis der er nogle af de her, der begynder at veje for tungt i negativ retning, så er det måske på tide, at man begynder at finde et andet sted og køre hen og spise en madpakke. Det tænker jeg. Nå, det er jo bare lige en af mine sådan sære refleksioner over, at man skal egentlig elske den organisation og det, man laver i den, for at kunne være med i det her spil, ikke? Det er sådan lidt en forudsætning. Og ellers så kan man måske gå sådan lidt og tænke, bum, ja, jeg kan godt lide at løse opgaver, og så bare komme videre i livet. Ja. Men og det er jo også forpligtende, det her. Det bliver det jo lige pludselig, når jeg i mit team har lovet, at vi vil arbejde hen imod et eller andet bestemt mål, som så bidrager til det højere mål i virksomheden, jamen så er det jo selvfølgelig også forpligtende i forhold til, at jeg har jo selv været med til at sige det, så må jeg jo også være med til at bidrage til det, for ellers skulle jeg aldrig have sagt det.
Jamen helt enig. Helt enig, og der havde jeg faktisk lige en parole med en linjeleder fra en anden organisation, jeg ikke snakker om, hvor det kom fra, hvor han sagde, at når først teamet havde committet sig, så skulle de jo også levere, og så sagde jeg sådan lidt, ja, men vi gidsler jo heller ikke folk i det her. Mm-hmm. Folk committer sig ud for de rammer og de betingelser, der er. Og det er jo nok også en af de kilder, der er til at sende folk hjem med stress, måske. At de føler, de underperformer, fordi de har committet sig i det her. Men det er sådan lidt bagsiden af medaljen, måske, af de her nymodens 70'er måder at drive virksomheder på. Det ved jeg ikke. Nej, men det kommer også an på, hvordan man laver opfølgning på de her ting, ikke? Fordi at verden kan jo ændre sig, så selvom vi i vores tools-team har sat et eller andet bestemt mål, så skal man jo også for det første skal man jo følge op på mål med at lave de her målinger, så man kan se, om det rykker sig. Men man skal jo også være realistisk, så hvis vi kan se, at det rykker sig for langsomt, og vi ikke har kapacitet til at rykke på det mere, eller interesse, eller whatever det nu skal være det rigtige ord, jamen så er man jo også nødt til at tage en åben snak om, jamen er det så det forkerte mål, vi har sagt, så man kan korrigere det undervejs. Altså det synes jeg, man skal, men man er så også nødt til at have en konsekvent snak. Så hvis vi siger, at vi ikke kan bidrage lige så meget, som vi har håbet til det overordnede mål, jamen så er vi jo nødt til at fortælle nogen det, så man kan reagere på det, enten højere op, eller i andre teams kan hjælpe med at indfri mål, eller et eller andet. Altså det synes jeg jo også, det hjælper med det her, i stedet for, at man måske sidder og putter lidt med det, og siger, jamen det er jo ikke vores mål, det er ledelsens mål. Nu er det lige pludselig vores mål, og det er også vores forpligtelse at sige, det kan vi altså ikke nå, eller vi kan nå mere, eller vi kan hjælpe jer, eller et eller andet, ikke? Altså det er jo det, transparens gerne skal være med til at gøre i en virksomhed også. Ja, jeg tror også, det er jo også sådan lidt et buzzword, den her psykologisk sikkerhed, at det er ok at sige fra, fordi ellers så får du en syg oplevelse af det her rammeværk. Men apropos opfølgning på det her, Rasmus, must-win battles, har jeg jo lyst til at trække ind her, så at sige, det er jo sådan nogle 3, 4, 5-årige strategiske objektiver i en organisation. Og så har jeg lyst til at sige kontra OKR. Fordi jeg synes, at OKR det præsenterer en helt anden måde at gøre ting på. Hvad tænker du der? Altså er opfølgningen hver 5 år, eller hvad? Nej, det tænker jeg ikke nødvendigvis på OKR. OKR er jo meget hyppigere, og alt efter hvordan man lige implementerer det, så kan man jo i nogle områder rent faktisk have OKR-opfølgning flere gange om ugen på teamniveau, og måske 1 eller 2 gange om måneden på afdelingsniveau og sådan noget. Så der synes jeg, man skal have en fornuftig frekvens, også så man som team kan se, at vi kan faktisk godt rykke på noget her. Og som organisation så også kan se, at nu rykker vi på noget, og der sker noget i organisationen. Fordi jeg er helt enig, at de her must-win battles, altså jeg synes, nogle af dem, de bliver bare lidt svære nogle gange. For det første, så i hvert fald dem, jeg har oplevet, at must-win battles, det har været noget, der har været udtænkt på et eller andet ledelsesgang, uden involvering af andre mennesker. Så på et eller andet tidspunkt, så kommer nogen hjem fra et lederseminar og siger, nu har vi defineret must-win battles for organisationen, de er her. Værsgo, det er det, vi skal nå. Så kommer de ned af bjerget med de 2 stentavler. Jamen lige præcis. Ja, det er der, vi er på sarkasmespektret. Det er i hvert fald min opfattelse af de her must-win battles, ikke? Og det, der så nogle gange sker, det er jo så, når man skal lave, lad os sige, en delstatus året efter, i løbet af den her 5-årsplan, at så siger man, at det nåede vi ikke, det nåede vi heller ikke, det nåede vi så heller ikke, og det nåede vi så overhovedet ikke på de her must-win battles, fordi at der ikke er nogen, der måske har taget ejerskab for det, og der er måske heller ikke nogen, der i organisationen, der har haft båndbredde og kapacitet og interesse i rent faktisk at indfri det. Så det er i hvert fald min oplevelse. Altså tit og ofte så er must-win battles jo også output-orienteret. Ja. Det er faktisk ikke outcome-orienteret, som egentlig er en af vores, lad os bare ride den agile kæphest her, ikke? Det er jo typisk, vi skal være i en eller anden form for organisation, eller det er ikke noget med forretningsmål nødvendigvis, vel? Det er ikke nødvendigvis noget, hvor vi kan sige, det ændrer faktisk noget outcome for organisationen, men nu er vi da Danmarks mest agile organisation. Mål på vores egen lille skala. Ja. Jamen, og så ud over det, at udover de er mere output-fokuseret, jamen så kommer de jo typisk også, de her must-win battles historisk, til at ligge oven på alt muligt andet. Så man kan sige, dengang man måske havde nogle vandfaldsorganisationer, som kørte med en lidt længerevarende budgetproces, jamen så blev budget og roadmap for de her projekter lagt fast. 14 dage efter, så kom de her must-win battles. Dem skal I også lige lave. Og så enten så var man nødt til at rework sine budgetter for at få det til at passe ind, eller også må man kigge på de her must-win battles og sige, det kan vi ikke.
Men det ligger jo i ordet, selvfølgelig kan du det. Ja, det er jo selvfølgelig også der. Og det er jo must win battle. Det er jo i kategorien too big to fail, ikke? Jo, lige præcis. Og det er jo det der ulempen ved dem også, kan man sige. Og man kan sige, det er jo det samme med OKR'en, hvis man ikke får tænkt det ind rigtigt. Altså, vi kan også nemt lave et OKR-system, som ligger på toppen, eller på siden, eller hvad man skal sige, eller i bunden af hierarkiet. Altså et eller andet, hvor folk de kigger på det til, men det kan vi ikke, det har vi ikke tid til. Og det skal vi jo helst ikke hen. Nej, altså hvis processen kører ved siden af. Det er det, det mener. Altså ligesom med Must Win Battles, hvor at det kommer et eller andet sted fra, og det kommer måske med forkert timing, altså et tidspunkt, hvor at alting er fastlagt, hvad er det, vi skal lave, fordi det er måske en vandfaldsorganisation, vi er i. Så er det jo lidt svært for organisationen rent faktisk at indfri det. Og noget af det, vi jo gerne vil med OKR'erne, det er jo så at indarbejde det. Altså hvis vi skal reducere, det ved jeg ikke, omkostningen på drift for eksempel, eller et eller andet, så kan man sige, at en must-win battle, det vil være, at I skal reducere omkostningen på drift. Og så vil den ligge og flyde lidt rundt, hvor det vi vil med OKR, så vil vi jo måske have et OKR-mål på organisationen, der hedder noget tilsvarende, ikke? Men nede i teamet skulle det jo gerne være sådan, at næste gang vi løser en driftopgave, jamen så tænker vi lige ind, hvordan kan vi minimere den type driftopgave næste gang, eller næste gang vi skal lave et backlog-item i vores sprint, så skal vi lige huske at tænke minimering af drift ind der, så det bliver helt lavpraktisk for teamet. Det skal indarbejdes i hverdagen. Ja. Men det er jo det, man har. Det er jo fantastisk. Der har man jo opfundet det, der hedder en product owner. Ja. Det er jo egentlig opgaven i at balancere både ny forretning og ny funktionalitet og vedligehold og optimering på gamle ting, eller hvad? Ja, jamen, en product owner er jo med i sit scrum team, ikke? Så når teamet skal sætte sig ned og hvad man siger, hjælpe med at bidrage til målene, jamen så er det jo også der, man tager en snak om, at betyder det her, at vi skal putte nogle af vores enabler, backlog items på roadmap, eller hvad betyder det egentlig? Betyder det, at vi skal, det som jeg måske hellere fortaler for, jamen betyder det, at vi skal arbejde lidt anderledes med den måde, vi udvikler tingene fremadrettet? Eller hvad betyder det egentlig, når vi skal indfri de her mål? Ja. Jeg er helt enig. Og jeg tror ikke, vi skal gå ned af product owner-snakken i dag. Jeg tror egentlig også, vi har været der, kan man sige. Der er en flere af de podcasts, vi har lavet tidligere omkring product owner og scrum master og transparens og andet, man kan tage tilbage til. Men de her OKR, hvis vi skal blive i den boldgade, det jeg har taget summen ud af det her, det er, vi har objectives, som er vores storytelling, som fortæller, hvorfor vi skal gøre det. Vi har nogle key results, som fortæller, hvad er det, vi skal opnå. Vi skal gerne have teams til at være med i dialogen. Og opfølging, nu tog vi opfølgingen, som det kunne være daglig og så videre. Men det er i hvert fald noget mere frekvent end sådan en årlig budgetopfølging og indstilling af hvor vi er henne. Og så er der de her smart ting, du har hævet op på gange, smart goals. Skal vi ikke prøve at sætte nogle ord på, hvordan er det godt at lave sådan et key result objective og definere det? Jo, det tænker vi skal have lidt flere ord på, ikke? Altså smart skabelonen, den har vi jo lige været igennem tidligere. Det er også sådan en, der nærmest hver gang man siger noget med et mål, så skal den være smart på den ene eller den anden vis. Og det er jo fordi man har fundet ud af, det skaber en ramme, og det gør det måske også lidt nemmere for folk at se, hvad er det egentlig, man mener. Og det synes jeg jo, når man begynder at skrive de her objectives, og selvfølgelig også med key results, altså, så er det jo også nødvendigt at få kigget på den del. Og de to ting, jeg synes, der er mest interessante af alle de der parametre i det her, det er egentlig, at det skal være, hvad man siger, ja, på engelsk hedder det attainable, ikke? Men altså det skal være lavet på en måde, så det er realistiske mål. Det må gerne være ambitiøst realistisk, men det skal ikke være, hvad man siger, overambitiøst og urealistisk, det man sætter sig af mål. Nej, her synes jeg faktisk, de OKR har, sådan som jeg har oplevet det, at være med til at arbejde med det, har gjort noget fedt. Fordi du kan godt have 70% opfyldelse af et mål, og du kan også have 120% opfyldelse af mål. Så det bliver ikke længere sådan en binær situation, hvor du siger, har vi outputtet det her eller det her? Nej, det bliver mere, hvor meget har vi nået af det outcome, som vi gerne vil have i vores mål, er opfyldt. Og det tager vi jo så med ind til refleksion over, okay, nu står vi her i den her situation, og så kan vi sætte den næste fod foran, og så sige,
nu tager vi det her skridt. Til modsætning for sådan nogle højt ravne vildløft i must-win battles, der strækker 3 til 5 år, i et eller andet, vi alligevel ikke kan gætte. Fordi for 2 år siden, der var det safe, og nu er det DevOps, og lige om lidt, så er det site reliability engineering, ikke? Og vi kan jo ikke løbe på den måde i øst og vest, vel? Nej, jeg er helt enig. Men det er jo også det gør, når det er transparent, de der ting, man har i gang, ikke? Altså, at alle kan se, jamen nu har I nået en eller anden procentgrad af det. Man kan måske ligefrem beslutte, jamen nu er det nok på det mål. Nu behøver jeg ikke gøre mere lige nu, eller man skal gøre mere, eller et eller andet, ikke? Hvordan har hvad har du oplevet den slags ude i den store verden? Har du nogle gode anekdoter, vi skal høre? Nej, altså, jo, selvfølgelig har det. Men man kan sige, at den her must-win battle-snak, jeg havde i gang i før, altså det var selvfølgelig afledt af en anekdote i en lidt større virksomhed, jeg var i på et tidspunkt, at der oplevede vi det nogle gange. Og jeg tror egentlig, det er den mest interessante lige at trække frem her. Fordi hvad tror du på mavefornemmelse, hvor mange must-win battles bliver vundet? Jamen, det er jo, synes jeg, ingen. Det tror jeg simpelthen ikke. Jeg tror, det er sådan nogle, man enten prædefinerer man, at det er en succes, eller også så begraver man det bare ulykkeligt. Fordi de bliver simpelthen så voldsomme nogle gange, de her must-win battles, at de kan være svære for folk rent faktisk at levere på, medmindre man nedsætter, hvad man siger, et team, der løser den must-win battle. Ja. Men hvad tænker du? Altså, har du set nogle must-win battles, der rent faktisk er blevet løst, eller vundet? Jeg sad lige og reflekterede over det, og min mavefornemmelse siger mig nej. Jeg har ikke lige sådan en liste, men jeg ved jo også, hvis man kigger ind i sådan noget som transformationen af organisationen og opnåelse af strategi, så er det 70%, måske 80%, der er dem, der har undersøgt det her, der fejler på de her ting. Og man må jo sige, hvis der er noget, der er vanvittigt, så er det jo at blive ved med at gøre tingene på samme måde, og så forvente et andet resultat, ikke? Det er der en eller anden klog mand, der engang har sagt. Måske var det Albert Einstein, jeg ved det ikke helt. Men det ved jeg ikke. Nej, altså jeg synes jo i hvert fald, at de eksempler, vi har mødt på de her must-win battles, og som du siger, så bliver de output-fokuseret lige pludselig, jamen så bliver de bare fjollet, ikke? Og det kan også være, at der er andre modeller end lige præcis must-win battles i forhold til at lave strategier, som er fjollet. Men altså generelt det der med, at de bliver for afkoblet for folks hverdag, altså så bliver det svært for dem, men måske at forstå, hvad det skal gøre, ikke? Og så begynder man at putte en eller anden grafisk facilitator ind imellem, og så kommer der en pæn tegning med nogle blomster og nogle bier og sådan noget ud af det, hvor man sidder som medarbejder og tænker, okay, hvad var det? Det er et tænkt eksempel godt nok, men det kunne man da forestille sig, ikke? Fordi at det var måske det, man forstod, da man stod og holdt øje med det, ikke? Ja. Og det synes jeg var ærgerligt, fordi at de her must-win battles, altså intentionen bag dem er jo formentlig sober nok og ganske valid. Man har bare ikke nødvendigvis fundet, ikke i de steder jeg har været, fundet en måde at løse det rigtigt på, og man har ikke fundet en måde, hvor folk måske forstår, hvorfor er det, at man gør det her. Det bliver sådan noget, tit sådan noget buzzword-agtigt noget, ikke? Vi skal reducere driften. Jamen det er fint. Hvordan gør vi det? Eller vi skal reducere antallet af fejl. Jamen det er også fint nok. Eller vi skal øge vores kvalitet. Jo, det er da også dejligt. Altså, der er ikke nogen ting, der er forkert, vel? Det er bare ikke noget, hvor man sidder og kigger på, okay, så når jeg i morgen begynder at sende en mail i Outlook, så skal jeg gøre det på en anden måde fremadrettet, eller hvad skal jeg? Hvordan hjælper jeg i forhold til det mål, som der er sat op for virksomheden? Ja, og der er jo lidt forskellige strategier, kan man sige. Der er nogle virksomheder, som står med en burning platform, hvor de simpelthen kan se, hvis ikke vi gør noget dramatisk nu her, så kan vi simpelthen ikke være konkurrencedygtige mere. Man kan sige, der er 2 store cases. Kodak Moment, dem der engang tog billeder på film, og ikke satsede på telefoner og digitalkameraer. Og Nokia er også en af de helt engang selskaber, som ikke rigtig vandt det der smartphone battle, som der kom lige pludselig. Og så kan der være sådan lidt mere evolutionær approach, men jeg ved, Rasmus, du kan jo godt lide den her adder, som jeg kalder den, ADKAR-model, til at skabe den awareness i organisationen. Prøv at tage os igennem de der faser, hvordan det kobler lidt til OKR.
Jamen altså, det jeg synes, ADKAR kan i forhold til OKR, det er jo egentlig, jeg synes på mange planer, at de ting, man gør, når man implementerer OKR, det følger ADKAR. Så det er egentlig på den måde. ADKAR er jo sådan en hvad man siger, change management proces af en eller anden art, hvor man kan tage nogle dyre certifikater og sådan noget. Og ADKAR står bare lige for at tage den. Altså det er awareness, desire, knowledge, ability og reinforcement. Og jeg synes, nu har vi også talt om det nogle gange, altså at OKR'en får ligesom upfront, eller i hvert fald i forbindelse med, at man skal kommunikere, hvorfor er det, vi skal lave noget anderledes i vores organisation, jamen så er vi allerede i gang med den her del, der hedder awareness og desire et eller andet sted. Ikke? Vi fortæller, vi er nødt til at ændre noget, vi vil gerne opnå det her højere mål i vores virksomhed. Det er derfor, at vi begynder at kommunikere og hjælpe organisationen i en eller anden retning, og det er faktisk jeres opgave at hjælpe os med at nå det her mål. Så man begynder den her forandringsproces omkring de her ting, med egentlig at få defineret tingene, og så samtidig får man gravet sig ned i A og D i ADKAR-modellen. Og så begynder man selvfølgelig stille og roligt, når man så skal ud og udrulle det i organisationen, og tage den viden, som et eller andet ledelseslag i organisationen har omkring de her mål, så tager det med ned i teamsene og begynder at arbejde noget viden ind i, jamen, hvad er det ledelsen har tænkt med de mål, de har sat op i forhold til den hverdag, teamet sidder i, sådan at man får bidraget positivt fra teamet til at sige, okay, men vi kan vinkle målet i den her retning, og vi forstår, hvorfor at det er vigtigt for virksomheden at køre i den retning med vores organisation, og påvirke vores dagligdag i en eller anden måske retning, som vi ikke selv havde fundet på. Ja. Og hvis vi fortsætter ud af A og R, jamen så kan man jo sige, at ability, som er det næste, jamen det er jo så der, hvor vi også går ind og kigger på, er målet så rent faktisk opnåeligt? Er det noget, vi kan? Er vi i stand til at udføre de ting? Har vi de rigtige kompetencer? Har vi viden nok omkring de mål, der er sat op for virksomheden? Og kan vi så derfor begynde at handle på det? Så der skal man selvfølgelig have den rigtige kompetence i sit team til at løse de mål, man selv sætter op. Og det vender så igen tilbage til det her smart definition af mål, ikke? At det skal være et realistisk mål. Så hvis vi begynder at lave mål, så kræver nogle kompetencer, vi ikke inden for en fornuftig tidsramme kan tilegne os i team, så er det måske et dumt mål at sætte op, så er det jo ikke realistisk lige pludselig. Hvis vi alle sammen sidder og skriver COBOL, og så vi laver et mål, der går på, at vi skal skrive C# fra i morgen, altså det er ikke realistisk, tænker jeg umiddelbart, at omskole sig selv, medmindre man kan C# i forvejen til at skifte noget så radikalt ud som 2 typer programmeringssprog og platform og den slags. Så man er nødt til at forstå, hvorfor man gør det, man er nødt til at have kompetencerne til også at gøre det. Ja, jeg er helt enig, og jeg tror, ledelsesmæssigt, det vigtigste man kan gøre, det er at fortælle den storyline på en tilgængelig måde. Jeg tror, det der med at stå og så på All Hands eller årets strategiseminar, det er bare en lille bitte brik i det der puslespil. Det er en kontinuerlig effort i organisationen, sådan lidt nudging strategi-agtigt, hvor man er nødt til at have en dialog med sin organisation om, hvad virker ikke i organisationen, og hvad forstår folk, og hvad forstår de ikke af det, der skal foregå. Og det kan også være, at man havde set noget forkert. Altså, det kunne jo være, at virkeligheden var anderledes end det, man gik og antog på øverste niveau. Ja, men det er jo så også derfor, at når man laver OKR-øvelsen, at så er det ikke det øverste niveau, der fortæller, at nu skal fejedrengen feje anderledes fra i morgen af. Så man prøver at bidrage med viden nedefra, men det er jo rigtigt, man kan jo selvfølgelig godt fra topledelsen definere et mål, der er helt skævt. Og når man så beder teamsen om at indfri det, så kan de simpelthen ikke. Altså, den situation kan man selvfølgelig også opstå her, ligesom man kan gøre det med Must Win Battle, så kan man selvfølgelig også ramme skævt i forhold til... Jeg er jo klar, og jeg synes jo, det tapper lidt ind i nogle tidligere diskussioner med, og nu skal vi jo passe på, at vi ikke skal selv i foden, men sådan en safe implementering for eksempel, det er jo meget godt, men hvis ikke man forstår, hvorfor man gør det, så er det faktisk meget skidt et eller andet sted, og det er jo ligegyldigt, om det var safe, eller det var lean, eller det var noget helt tredje, ikke? Altså, hvis man sidder i 7 km højde og siger, nu skal vi være sådan en type her, nu skal vi være agile, så har vi jo et problem i den der dialog, ikke? Jo. I min optik i hvert fald.
Jo, men det er så også, så bliver det jo også en must-win battle-agtig type ting, ikke? Altså, vi skal være agile. Ja. Vi skal implementere lean hos alle. De skal alle sammen til at lave Kaizen og Gemba Walks og alle mulige andre ting. Vi skal implementere det her rammeværk. Altså, så bliver det jo måske mere output-orienteret igen, i stedet for at man fortæller, hvad er det egentlig, vi gerne vil nå? Og det her, det er så vores redskab til at nå det. Spændende. Det er nogle svære emner, det her, synes jeg. Ja. Det rører sådan helt ved måden, man egentlig bedriver sin organisation på, og måden, man godt tænker på, ikke? Altså, jeg kan godt forstå, at der er nogen, der har svært ved at tage OKR og så implementere det. Fordi det er lidt ligesom mange af de ting, vi bruger på i det agile, at man skal have vendt stakken om, have lavet den omvendte pyramide, ikke? Stort set. På den der. Men noget af det, jeg synes, der er sjovt, det er, nu talte jeg med en kammerat den anden dag, som er ved at læse en hel masse omkring ledelse og sådan noget, og så kom vi ind på emnet omkring OKR også, fordi det er også noget af det, vi arbejder med i vores virksomhed, jo, ikke? At så siger han, men altså det du siger der, Rasmus, altså det er jo helt almindelig sund fornuft for en leder, altså selvfølgelig, når man sætter sådan et mål, skal man jo involvere, og man skal være realistisk, og man skal de der ting. Så hvad skal vi med sådan en OKR? Og så siger man, det ved jeg ikke, hvad man skal, men jeg kan bare se, at der er mange, der mangler det, fordi den er svær, den øvelse. Og så er det godt ske, der står i nogle gamle lærebøger, at når man agerer leder på en bestemt måde, så er det her helt naturligt for en. Og det kan også være, at det er det, men vi kan jo bare konstatere, at det bliver nogle gange lidt afkoblet, den måde, man får sat de der mål, og vi kan se, at det er svært for folk rent faktisk at byde ind i dem, og forstå, hvorfor de skal. Ja, jeg tror ikke nødvendigvis, det er så åbenlyst for alle, som din kære kammerat giver udtryk for. Et eller andet sted. Nej, og så som du sagde før, det er jo svært, det her. Altså, det er jo, det kræver måske, at man tænker lidt anderledes, hvis man har været vant til at være leder på en bestemt måde i mange år, ikke? Altså, så er det ikke sikkert, at man lige har læst den samme bog, som en kammerat der lige har læst for nyligt. Så kan det være, at man læser nogle andre bøger på et andet tidspunkt. Ja, lige præcis. Og hvis man har lidt godt input til det, så kan man jo altid lige tage og kigge på Niels Willemoes og hans foredrag Bøvl, hvor han forklarer lidt om ledelse i moderne virksomheder. Ja. På en ganske humoristisk og spændende måde. Jeg ved ikke, hvor langt er vi, Rasmus? Er der noget, vi har glemt omkring OKR? Nej, det tror jeg ikke. Vi har været hele vejen igennem. Der er ikke 2 sætninger i teoribogen, vi ikke har læst højt. Jeg tror, vi kan godt fortsætte ud af nogle tangenter, men jeg tror måske, vi vil komme til at gentage os selv lidt nu. Skulle vi ikke give nogle gode råd så? Ja. Det skulle vi. Det plejer vi jo lige at se, om ikke vi kan smide 3 guldkorn. Ja. Jeg synes, at hvis jeg nu skal starte sådan fra top of mind, så synes jeg, OKR Institut, og det er ikke, fordi vi skal lave reklame for dem, men nu gør jeg det. De har sådan en gratis certificering, man kan tage. Og vi by no means associeret med dem. Nej, overhovedet ikke. Ja. Men der kan man tage sådan en gratis certificering med noget undervisningsmateriale, og det er faktisk rigtig fornuftigt som en introduktion til OKR. Det er dejligt uforpligtende, og man kan tage det i løbet af et par timer online. Så det er måske, hvis man ikke lige har tid og lyst til at læse bogen, så kan man lige hoppe derind og prøve det. Så det var nummer 1 fra min side. Så bliv klogere på OKR. Jeg tror, jeg sidder og tænker, budgetter, penge og sådan noget. Hvis man sidder som ledelse og tænker, nu skal vi nuller i OKR, så er man også nødt til lige at forholde sig til, og jeg ved godt, det er lige sidetrack af det, vi har snakket om, men hvordan er det lige, man gør med de der penge? Fordi hvis man fortsætter i et årsbudget med funding af projekter og initiativer, så bliver OKR svært. Hvis man er villig til at kigge på nogle, altså 0 plus whatever, altså nogle 3 måneder rullende budgetter, så kan man faktisk bruge det som værktøj til at styre sin prioritering og indsatser på den måde i stedet for. Men det kan også give en lille bitte smule nervøsitet i en organisation, hvis man pludselig skal være åben om at flytte budgetter rundt på den måde. Det kan det. Så den sidste råd, hvis vi skal nøjes med 3 råd i dag, så tror jeg faktisk, at jeg vil sige, at det er vigtigt, når vi skal arbejde med de her OKR-mål, at man får hjælp af nogen udefra. Så når vi nu sidder i mit team, at så få hjælp fra naboteamet til at definere mine mål, fordi ellers så bliver de måske hurtigt for indforstået og indspiste, fordi at vi ved godt helt, hvad det her betyder, og vi ved godt vores måde at arbejde på.
Men dit naboteam kan måske hjælpe dig med at tweak det i en eller anden retning, og de kan måske også hjælpe dig med, hvordan du endnu bedre får formuleret det, så det passer opad i OKR-hierarkiet. Jeg synes, der er en ting, vi måske lige har glemt her. Altså, OKR, de hænger rundt på væggene. De er jo tydelige, de er kommunikeret, så alle andre kan forholde sig til, hvad er din målsætning, ikke? Ja. Altså, det er jo ikke et bonusmål, der ligger inde i samme sted, hvor du ikke vil fortælle, hvad det er, du skal nå, fordi så kan du ikke styre og få din bonus. Det er jo, det er jo åben kommunikation, det her, ikke? Helt rigtigt. Spændende. Ja. Var det rådene, eller har du lige en i ærmet, vi skal have ud? Lad os holde på de 3, det synes jeg. Jeg synes, det er nogle gode råd, vi fandt på. Fedt. Så tænker jeg, tak for i dag. Det er som altid en fornøjelse. Jeg håber, I har fået noget ud af OKR-snakken. Vi har flere gæster på skemaet løbende derudad. Det bliver spændende på et tidspunkt. Og hvis I sidder derude og tænker, at I vil udfordre os eller være med i dialogen, så er I mere end velkommen til at række ud. Og ellers så tak for nu, og på genhør.